hvis man som forælder, eller som bedsteforælder måske, er i nærheden af et ung menneske, som er ude at søge efter at finde ud af, hvad skal de bruge deres liv på, så vil jeg sige, at de skal gribe chancen for at søge en uddannelse, hvis de har interesse for byggeri. Fordi det er et område, som er i vækst, og hvor der er behov for alle de veluddannede medarbejdere, man overhovedet kan. Så det vil være en optimal mulighed at søge ind som struktørlærling på et byggeri som det her. Det er vigtigt for os som region, at vi får en veluddannet befolkning i det hele taget. Så at benytte den lejlighed, der er, når man nu investerer 4 milliarder i et nyt hospitalsbyggeri, så vil det være helt optimalt og dumt ikke at gøre andet, at få nogle lærlinge ind, som kan få sig en god uddannelse samtidig med, at vi får et fantastisk hospital.